alle sammen. I dag der vil jeg lave et tag, som hedder My Furry Friend Tag, sammen med min hund. Det første spørgsmål det er, hvad hedder dit kæledyr? Mit kæledyr det hedder Simba. Og ja, jeg synes bare, at det var sådan et rigtig sødt navn. Det næste spørgsmål det er, hvilken slags kæledyr og hvilken race? En hund, og det racen er en Cavalier King Charles Spaniel. Jeg synes bare, at den her race var så sød, og den til øjne. Kan jeg vise sine øjne? Det næste spørgsmål det er, hvor længe har du haft dit kæledyr? Jeg har haft Simba cirka hvad siger man? Et år. Cirka et år. Det næste spørgsmål det er, hvordan fik du dit kæledyr? Det er en lang historie, men kan jeg godt lige fortælle den. Jeg skulle på en eller anden naturlegeklasse ting, og fordi det var med min lillebrors klasse, og så var der sådan et langt stativ, ikke stativ, sådan en lang klatreting rigtigt. Og så sagde min far, hvis jeg klatrede derop, så fik jeg så en hund, og så klatrede jeg så derop. Og så sagde han så, at jeg ikke måtte få en hund alligevel. Men så sagde min mor lige, at hvis han havde lovet mig det, så blev jeg nødt til at få en hund. Det var sådan, jeg fik min hund. Og det næste spørgsmål det er, hvor gammel er din hund? Min hund, han er 1 år. Det næste spørgsmål er, hvad for nogle sjove ting er der ved din hunds personlighed? Det har jeg også lige tænkt over, men det er, at når vi får gæster, eller når der kommer nogen, så gør Simba altid, hvis det er mænd, og den gør ikke, når det er sådan damer og piger eller et eller andet. Og så går den bare helt amok. Og den anden ting er, hver gang der kommer en anden hund, og han ikke kan komme ind til hunden eller ud til den, så går den helt amok, og så begynder den at pive totalt meget. Det næste spørgsmål det er, hvad betyder dit forhold til dit kæledyr for dig? Det betyder meget. Den er altid, når man er ked af det, så kommer den altid hen og trøster en. Det næste spørgsmål det er, hvad er den bedste oplevelse med en hund? Det er nok, når vi har været sådan nede og shoppe sammen i Albertslund-centeret. Det sidste spørgsmål det er, hvad kalder du dit kæledyr? Der er mange. Jeg kalder den for Malle og Basse og hvad hedder sådan noget? Jeg kalder den mere for Lotte. Det var alt, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ser i næste video. Husk, like, abonner derovre, kommenter, og ja, håber jeg, at vi ser med i min næste video. Hej!